Kom til efterskolens dag den 30. september på Klejsby. Det fedeste ved at gå på efterskole, det er helt klart fællesskabet, fordi at man hele tiden bruger så meget tid hvor man, altså sammen med andre mennesker, og man lærer dem så godt at kende så hurtigt. Så næsten fra de første to uger, der er man bare bedste venner og har det mega fedt sammen. Jeg oplevede en masse talentfulde elever og en masse koncerter. Og så snakkede jeg med eleverne, hvor de sagde, at det var rigtig spændende at være her. Man skal til efterskole, fordi man oplever et fællesskab, som man ikke oplever nogen præcis. Andre steder. Det er fuldstændig anderledes end for folkeskolen og gymnasiet og hvad der ellers er. Hvad kan man sige? Man oplever ikke det overfladiske fællesskab, som man gør på mange uddannelsesinstitutioner, som man nej. Som regel færdig siger. Man kommer ligesom... Her på efterskolen er det meget dybere. Ja, lige præcis. Man får ligesom, man kan sige, et dybere forhold til menneskerne.